gerne bestille en tømmermandsmenu til Bredgade 1 om 30 minutter. Hvordan og hvorfor du har fået en tømmermand blander vi os ikke i, men vi vil meget gerne hjælpe dig af med dem. Hvad? Ja, hej. Så var McDonald's. Det var dejligt. Så håber jeg, du kan blive klar på den igen. Tak.